Så er der filmaften. Jok nu, fjernbetjening. Desværre, søn, der bliver desværre ikke filmaften i dag, på grund af, at fjernbetjeningen virker ikke. Så, min dreng, det skal nok gå. Måske skal du nok bare sætte naturprogram på det gamle fjernsyn. Hej og velkommen til naturprogrammet, lavet af Jack Bormand. Prøv lige at se, hvor smuk den vandmand er. Og prøv at lægge mærke til de smukke fisk. Som hey, det er faktisk bedre, end jeg havde forventet. Se på den gode art. Og gør jer klar, for nu skal I se en helt fantastisk art. Om 3, 2, 1. Hej, mit navn er Sprutte Rappelslut, Spottesoft. Åh, det er værre, end jeg havde troet. Fun fact, jeg er ikke en vandmand. Jeg er en blæksprutte, og mit navn er Sprutte. Det her er nonsens. Se, nu hælder jeg Spruttesoft på YouTube. Det her er rædselsfuldt. Kom, søn, lad os gå i seng. En dag senere. Endnu en god dag. Nå, nu skal jeg ud i køkkenet og lave min morgenmad. Du godeste. Hej så, det er mig, Sprutte, og jeg har taget nogle venner med mig. Det gør du bare ikke. Smak Spruttesoft, har du? Gå nu væk. Godt, de er væk.